Se engang dette mundre selskab. Den gode mad stimulerer mændenes intelligente samtale, der netop nu tager en alvorlig drejning. Har I hørt, de har planlagt at ændre tronfølgeloven, så en kvinde nu kan blive regent? Ja, har du hørt det, far? At kongeriget kan blive til et dronningerige. Det er jo galt, Mathias. Men loven siger der gudskelov, at søn går forud for datter. Ak nej. Hvad sker der nu i det kønne lille hoved? Hvorfor egentlig? Søn forud for datter? Mænd har vel ingen særlige evne for at besidde tronen. Hun har på pinlig vis blandet sig i samfundets og dermed mændenes anliggender. Kvinde, brug din stemme med fornuft. Helt så galt havde det dog ikke behøvet gå. Se blot. Kongeriget kan blive til et dronningerige. Galt, Mathias. Men loven siger der gudskelov, at søn går forud for datter. Den slags har en kvinde slet ikke forstand på. Jeg bliver helt rundtosset af at tænke så store tanker. Hvor er du dog sød, dit fortryllende lille væsen. Ja, sådan ja. Du er alt på plads og i skønneste orden.